Hallo alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal vi kigge på de top 10 bedste Fortnite-spillere i 2020. Så ja, lad os komme ind i videoen. Okay, så nummer 10, det er simpelthen Bugha. Han vandt World Cup og det hele, men det var jo ikke i 2020, det var i 2019. Men Bugha, han har simpelthen fået 67.000 PR i hele 2020, og det er altså pænt meget. Og så er det også på NA East, og det er en af de sværeste regioner. Men her kan vi se lidt af hans resultater. Han har sikkert mange flere, men det er ikke alle, der kommer op. Men ja, han har klaret sig rimelig godt. Okay, og som nummer 9, der har vi Akraham, som har anden flest PR i hele verden i 2020. Han har altså 107.000, og det er pænt godt. Han er også placeret i rigtig mange events, mere end det her andre. Og ja, han har haft det godt år. Den, der har fået anden flest PR i 2020. Okay, så på 8. pladsen har vi den danske Thomas HD. Hvad er det nu, jeg er gået ind på? Men han har så haft et godt år. Klaret sig godt i FNCS, og især i Trives. Doom Mutation har han også klaret det fint. Men ja, han er i hvert fald også den bedste dansker i 2020. Men lad os komme videre til nummer 7. Nummer 7, det er altså Benji Fishy. Han havde 74.000 PR i hele 2020. Og det er altså, det er pænt godt. Og han spiller også med Mr. Savage, som også har klaret sig ret godt. Han vil nok ligge top 11 eller 12 eller sådan noget på listen, Mr. Savage. Og så spillede han også meget med Ledge og Nate. Men ja. Lad os komme videre til nummer 6. Og ja. Nummer 6, det er simpelthen Noah Whaley. Han havde ikke så godt en i starten af året, men her til sidst er han virkelig begyndt at få mange gode resultater. Både med sit trio, Vadel og Reason Anon. Og Akra også. Men ja, han har altså haft et godt år. 47.000 PR. Det er der måske andre, der har mere end, men han er også bare så god til at fight. Og ja. På nummer 5, der har vi Andilex. Han havde 80.000 PR, den der havde flest PR i hele Europa med sådan 500 mere end Tazen. Ja, han har altså klaret det godt, og så også på EU, som er den sværeste region. Så det er ikke noget, man kan sige nej tak til, hvis man klarer det så godt. På nummer 4 har vi Vadel. Han har også sådan mest klaret det bedst i slutningen af året. Ikke lige så godt i starten af året. Men han havde 45.000 PR, og han har altså også klaret det godt. Så han spiller også meget med Noah Whaley. Han er virkelig god til at fight. Og det tror jeg også, han bliver i 2021. Men ja. Videre til nummer 3, som er Teak. Han er fra Polen og har 34.000 PR, men han har altså vundet 3 Dreamhacks i streg, en solo, og faktisk 2 solos og en duo Dreamhack. Og det tror jeg ikke rigtigt, der er andre, der har. Så det er rimelig imponerende at vinde 3 Dreamhacks i streg. Så ja. Videre til nummer 2, som er Epic Rail. Han har virkelig domineret NA Vest. Den i verden, der har fået allermest PR i hele 2020. 105.000, det er altså noget, der kan noget. Så jeg tror også, han er den, der har vundet allerflest cups, men der er jeg ikke helt sikker. Men alligevel 105.000 PR, det er meget godt. Det
tror jeg ikke, der er nogen, der har fået i noget år på noget tidspunkt. Men ja. Og på førstepladsen, der har vi Tayson, som havde 80.000 PR også, og var nummer 2 i Europa med sådan 500 PR. Og han har bare klaret sig virkelig godt i 2020.